Jeg er ret sikker på, at jeg har fået forlænget min kontrakt med en måned. Det er jeg ret sikker på, at jeg har, så jeg får lov til at spille ind til 1. august. Det er i hvert fald de meldinger, der ligesom er blevet givet til mig i første omgang, men nu må vi se. Men det er i hvert fald det, jeg regner med lige nu, og så må vi se, hvad der sker derefter. Jeg har jo sagt mange gange, at jeg rigtig gerne vil blive, men jeg har også sagt mange gange, at jeg bliver nødt til at bevise noget først, og det er jo så det, jeg har forhåbentlig indtil 1. august at gøre.